Ja, goddag og velkommen til den her video, hvor jeg gerne vil vise to eksempler på, hvordan man anvender substitutionsmetoden til at integrere en sammensat funktion i praksis. Så det første eksempel her, det er altså en lang smør, vi skal integrere, så det er integralet af det her gange kvadratroden af det her anden grads polynomium. Og for at overbevise sig selv om, at der kan være en chance for, at substitutionsmetoden virker, så skal vi prøve at finde ud af, hvad kunne være den ydre funktion, hvad kunne være den indre funktion, og så skal vi se, om der så også står et eller andet ganget med den indre differentierede. Så hvis nu vi forestiller os, at den ydre funktion hedder kvadratrod x, og den indre funktion består af det anden grads polynomium. Hvis vi så differentierer anden grads polynomiet, ja, så får vi 2x plus 3, og den går ud. Og det er lige præcis det, der står her, som er ganget på. Så det vil sige, at det tyder på, at der er en chance for, at vores substitutionsmetode kan komme til at virke i praksis. Nu skal vi så prøve at lave en substitution, og derfor så kalder vi vores nye variabel det, som den indre funktion, den er her. Og den indre funktion, den hedder altså x i anden plus 3 x plus 7. Det første skridt, det er simpelthen at finde ud af, hvad er det, vi skal substituere ud i vores integrale. Næste skridt, det er, at vi nu skal differentiere den indre funktion her. Så vi skriver op dt dx. Og det er altså et andet grads polynomium, vi skal differentiere, så den giver selvfølgelig 2x plus 3. Nu vil vi gerne have omskrevet det her integral, sådan så vi integrerer noget, der har med t at gøre. Altså vi vil gerne integrere i variablen t. Heroppe der står der et dx, og det vil vi så gerne have ud af vores integral. Og det kan vi bruge den her lille ligning til. Så hvis vi opfatter dt dx som en brøk, så kan vi gange over med dx, og så kan vi dividere med hele den smør, der står her, sådan så vi får, at dx bliver lige med 1 divideret med 2x plus 3 gange med dt. Således her. Så nu har vi altså et udtryk for dx, og vi har et udtryk for den indre funktion her, og det skal vi nu prøve at indsætte i vores integrale. Så vores integrale, det kommer altså til at se ud på den måde, at der står integrale nu af 2x plus 3, gange med kvadratroden, og så substituerer vi så i stedet for at skrive hele anden grads polynomiet, så skriver vi så vores nye variabel t. Og så i stedet for at skrive dx, så skriver vi nu det, som vi havde fundet ud af, at dx kunne udtrykkes ved, nemlig den her brøk gange med dt. Så jeg skriver 1 divideret med 2x plus 3 gange med dt. Og nu er det, at det rigtig, rigtig smarte, det sker. Fordi det, vi kan se nu, det er, at der står ganget den her parentes på hele udtrykket. Og hernede, vi kan sætte en parentes, hvis vi vil, står der så divideret med det samme udtryk. Så det vil sige, at det her udtryk herovre i parentesen går ud med det her udtryk i parentesen her. Og det var netop fordi, at der til at starte med stod ganget med den indre differentierede. Nu kan vi se, hvorfor det er, at det skal være sådan. Så det, der er tilbage, det er faktisk nu, at vi blot skal integrere kvadratroden af t med hensyn til t, og det kan vi godt finde ud af. For det kvadratroden af t, det er jo det samme som t opløftet en halv, og så kan vi bruge regnereglen for potensfunktioner. Så vi siger 1 divideret med potensen, som var en halv plus 1, gange med, og så skal vi så lægge 1 til potensen, så det er en halv plus 1 heroppe også, og så skal vi lægge en konstant til. Og så er det egentlig bare at regne lidt på de her brøkker. En halv plus 1, det giver 3 halve. Og 1 delt med 3 halve, det giver 2 tredjedele. Og så står der t i 3 halve her. Og så plus en konstant. Og det eneste, vi mangler nu, det er faktisk at substituere tilbage og skrive, hvad det nu var, vores variabel t, hvad den var. Og den var jo det her anden grads polynomium, så det sætter vi bare ind i vores resultat her. Så vi får 2 tredjedel gange, og så stod der hele smøren x i anden plus 3x plus 7, opløftet i 3 halve, plus en konstant. Så det giver faktisk, det er faktisk resultatet af det her lange integrale. Nu kan man jo altid mundre sig med at så prøve at differentiere det her nede, og se om det så skulle give det, som står heroppe under integraltegnet, om det giver integranten. Det vil jeg overlade til seerne. Og nu er vi så nået til at prøve at integrere det næste stykke herovre, og det kører efter fuldstændig samme model. Så først så skal vi finde ud af, om der er noget heroppe,
der kunne være den indre funktion, og noget, der kunne være den ydre funktion, og hvad der i givet fald var den indre differentierede. Så hvis nu vi forestiller os her, at den ydre funktion, det var x i femte, så vil den indre funktion hedde e i x plus en ekstra del. Når vi differentierer det, så den der giver sig selv, og en ekstra del, det er det samme som x i minus første, og x i minus første differentieret giver jo minus x i minus anden, og det er lige præcis det, der står her. Så der er en chance for, at vores substitutionsmetode vil komme til at virke i det her tilfælde også. Så vi skriver først vores substitution op, og det skal altså være den indre funktion, som vi skriver. Den indre funktion, det var det, der stod her. Så vi skriver altså e i x'te plus en x'te del. Næste skridt, det er så at differentiere vores substitution. Så vi skriver dt dx, altså vi differentierer t med hensyn til x. Den består af to led. Det første led differentieret, det er e i x'te, den giver sig selv. Det næste led differentieret, det er 1 over x, det er det samme som x i minus første. Og x i minus første differentieret, der bruger vi potensreglen for den, så den giver minus x i minus anden. Og så har vi fået differentieret den. Igen, så gør vi nu det, at vi ganger over med det x her, og så bagefter så dividerer vi med det, som stod her. Så vi får altså, at det x bliver lige med 1 divideret med e i x'te minus x i minus anden gange med dt. Således her. Så det næste skridt, det er så rent faktisk at substituere ind. Så vi substituerer nu vores t ind i den indre funktion her, og vi substituerer vores dx ind herop. Så vores integral, det kommer nu til at se ud på den her måde, at vi har integralet af e i x'te minus x i minus anden gange med, og så skal vi så substituere ind, så hele parentesen her, det var jo t, og den var opløftet i femte, og så i stedet for dx, så skal jeg nu skrive alt det, som dx var lige med. Så det vil sige, at vi skriver gange med 1 divideret med e i x'te minus x i minus anden gange med dt. Og igen, så kan vi se, at magien sker, nemlig at den her parentes passer lige præcis med den her parentes, så de går ud, og så bliver vores integral lige pludselig meget simplere. Så det eneste, vi skal integrere nu, det er t i femte med hensyn til t. Og det her, det er jo bare en potensfunktion, så den giver en sjettedel t i sjette plus en konstant. Og det sidste, vi mangler nu, det er simpelthen bare at substituere tilbage, sådan så vi tager vores variabel t og substituerer ind her i vores resultat. Så vi får en sjettedel gange, og så hedder den e i x'te minus plus en x'te del, opløftet i sjette, plus en konstant. Og så er vi altså færdige med at udregne det integral. Så integralet af det her op giver det her nede. Og igen, så kan man jo prøve derhjemme selv og lige differentiere den her en gang, og se, om det nu bliver rigtigt, at vi får det, som står under integraltegnet, og se, om vi får integranten. Så det her, det var altså et par eksempler på, hvordan man kan integrere visse sammensatte funktioner ved hjælp af substitutionsmetoden.